præcis, og især hvis den går i 5, og man bagefter skal spille en finaleserie, der potentielt kan gå i 7. Og videre. Og så ind til Khalil Spier, der ligger bolden. At der var heller ikke nogen, der kunne være utilfreds, hvis dommeren havde dømt. Det er stærkt. Rigtigt. Får han ikke, det gør Greg William Jr., og så er det Khalil Spier, der kan skide. I hvert fald lidt størrelsesforskel mellem de to spillere. Det må jeg sige. Og Khalil Spier. Godt spillet af Marius Kirkholt. Til Khalil Spier, der også ligger rent, som de så ofte kører ind til Khalil Spier. Der går mod kurven, og så Churchill, så er det Khalil Spier. Han går mod på bolden ind til Khalil Spier. Så råber de skyd fra publikum.